Bo. Hej. Kan du fortælle os lidt om, hvad der skal ske, og hvad I laver her på det her værksted? Jamen, vi er i gang med at prøve alle lamperne, så skal vi til at sætte det op senere. Det er så fedt. Ja. Hvad er dine forventninger til den her uge? At det bliver blivet fede uge. Hej, Bendis. Hej. Hvad er dine forventninger til den her uge? Det bliver en spændende uge, og med nogle anderledes værksteder, og masser af god energi, og så skulle det gerne munde ud i en fed, fed musical. Ja, og må jeg høre, hvad det er, du har hænderne i lige her? Jeg er ved at reparere nogle kabler, der løse forbindelser, og ja, nogen, der simpelthen bare slet ikke dur. Så jeg reparerer kablerne lige nu til lysfolk. Jamen, pisse fedt. Tak for det, Hatjano. Hej. Hr. Stampe. Hej. Hvad er det for en værksted, vi er på nu? Dans. Ja, hvor vi laver dans til de sange, kor synger. Så vi skal lave nogle forskellige danser. Pisse fedt. Hvad er jeres forventninger til den her uge? Det bliver pisse fedt. Hej Bas. Hej Oscar. Hvad er det her for et værksted? Det er byggescenen. Vi er godt i gang her. Hvad er det, der skal ske herovre de næste par dage? Ja, vi skal bygge en kæmpe scene, og de er i gang med at bygge slags herovre, og nu skal vi sætte sådan nogle lange sting op. Det er så fedt. Hvad er dine forventninger for hele det her musical? Det er mega fedt, og mega hyggeligt, og mega dejligt, og mega sjovt. Tak for det. Hey. Velkommen til Band Værkstedet. Hej Jens. Hej, jeg skal gå ind nu. Hej Alfred. Hej Oscar. Hvad er for en værksted I på? Vi er på musik. Og hvad laver I? Vi spiller musik. Mener du det? Ja. Hej Vilus. Hej. Hej Bryce. Hej. Hvad er det for en værksted vi er på her? Vi bygger scener. Ja, bygger scener. Hvad laver I lige nu? Vi er gerne med at pille silæs ned. Ja. Lige putte det på plads. Ja. Hvad er jeres forventninger til den her uge? Det bliver pisse fedt. Det kan jeg mærke. Og det bliver skide hyggeligt med alt det fællesskab. Ja. Tak for det, Gabriel. Yes, selv tak. Hej, Melis. Hej, hej. Hvad for en værksted er du på? Jeg er på dans. Det er heldig. Pisse fedt. Hvad for en dans laver I? Det ved jeg ikke helt. Sådan noget lidt country-agtigt. Pisse fedt. Hvad er dine forventninger til det her musical uge? Det bliver pisse fedt. Jeg kan mærke det. Pisse fedt. Mm? Jamen, tak for det, Gabriel. Hej boys. Hej Oscar. Hvad er det, vi bare på her? Det er jo sådan noget gulv til scenen. Hvad skal det bruges til? Der er nogen, der skal stå og danse på dem her i en god højde. Det er så fedt. Hvad er jeres forventninger til musicaløven? Jamen, det bliver pisse hyggeligt. Pisse fedt. Pisse fedt. Hvad med dig, Lund? At det bliver pisse fedt. Tak for det, Gør. God arbejdstest. Ja, tak. Hej Bælle. Hej Victor. Hvilket værksted er det her? Det er det Rik Fossiller. Og hvad laver I her? Ja, vi laver rekvisitter. Vi laver sådan de små detaljer og sådan lidt. Vi er i gang med at lave bål og sådan en kasse og sådan lidt. Hvordan tror du ugen kommer til at forløbe sig? Meget stille og roligt det. Hej Lisbeth Lok. Hej Oscar Gryner. Hvad for en værksted er du på? PR. Hvad laver man på PR? Jamen sådan dokumenterer man, hvad man laver og sådan. Hej drenge. Hej. Hej Lovie. Hvad laver vi her? Vi er i gang med at skærme... Vi sover tre. Ja, vi sover tre. Yep. Fordi vi skal lave bål. Okay.